Og så er der selvfølgelig Sisse Babett Knudsen. The board will agree with me. Der i tv-serien Westworld deler pladsen foran kameraet med store navne som Ed Harris og Anthony Hopkins. Tag rigtig godt imod Sisse Babett Knudsen. Nå. Ja. Du dansede jo nærmest ned ad trappen. Jeg kaldte det det. Ja, det er sådan noget, man lærer i udlandet. velkommen. Og velkommen hjem. Og bonjour. Merci beaucoup. Ja. Lad os starte med at snakke om Westworld. Den her store amerikanske tv-serie. Den var omgivet af stor hemmelighedskrammeri. Ja. Og du måtte heller ikke rigtig vide noget om, hvad der skulle ske, og du spillede med i den. Jeg tænker, det er lidt atypisk. Hvordan oplevede du det der? Det var jo nødvendigt, fordi det er en meget mystisk serie med utrolig mange overraskelser, twists and turns og sådan noget. Ikke? Så man skal. Det var vigtigt, at der ikke slap noget ud, men det var meget ekstreme med det. Da jeg skulle læse det første afsnit, så var det sådan noget, der blev sendt til mig på mail. Og så kom der en anden mail med et password, så jeg kunne gå ind på en tredje mail og oprette mig. Og så. Når alle de her koder, de hang sammen, så modtog jeg så manuskriptet i 3 timer. Havde jeg at læse det. Jeg havde det kun i 3 timer. Og jeg blev helt bange for, at tænke, hvis jeg skal tisse, eller tænke, hvis der sker et eller andet, så jeg ikke kan nå at læse det hele. Så tænkte jeg, smart. Jeg tager bare de scener, jeg selv er med i, og så affograferer dem på min iPad. Så gjorde jeg det. Klik. Så forsvandt det hele. Så var der ikke nogen spor overhovedet. Så ja, det var meget, meget hemmeligt. Og er det det, der ligesom er forskellen? Altså nu Westworld, ikke? Der er stort budget, meget store stjerner og mange robotter. Og så det i forhold til at arbejde på bogen. Tænker, forskellen er sådan rimelig heftig, ikke? Forskellen, ja, det er noget større, ikke? Ja. Det hele er meget større. Der er alle de her trailers og. Kommunikationsgang. Havde du din egen trailer? Ja, selvfølgelig havde jeg min egen trailer. Men det havde du da ikke på bogen, vel? Nej, det havde jeg ikke. Du omklædningsrummet? Nej, jeg havde mit eget omklædningsrum. Nå, det havde du alligevel. Man har sin egen trailer. Ja, man har sin egen trailer. Og så er der sådan en, hvad hedder den? Butler? Nej, ja. Så har man sine slaver. Nej, så er der en vidunderlig trailer, som jeg lige pludselig ikke husker, Craft Service, som er sådan en, det er sådan en paradis. Af en vogn, man kan gå ind i, og så er der alt af alt. Der er til at lave mader, der er chips, der er slik, der er kager, der er is, der er alle slags sodavand, der er også en lille skarp, der er altså mandler, og der er frugt, der skår ud i tern, og der er alt. Så sidder man der i 7 timer. Og der må man gå hen, når man vil, hele tiden er den åben. Det var godt, du kom til udlandet, ikke? Det var godt. Det var godt, vi fik gang i den karriere. I udlandet. Og jeg synes lige, vi skal se et klip fra Westworld nu. Kom her. You don't like this place very much, do you? I've seen many of you come and go over the years, and I can tell the ones who enjoy their time here and the ones who don't. I admire it. The audacity of it. I've forgotten how beautiful it is. I came here once as a child with my parents. I think we even sat at this table. Ja. Hvordan var det så at spille sammen med Sir Anthony Hopkins? Jamen, bedre bliver det jo ikke. Altså, det gør det ikke. Fordi, man ved jo, han er en helt fantastisk skuespiller. Det er så virtuos, det er så sublimt, han er så overlegen. Og så er han så meget til stede. Altså, der er så meget nærvær og generositet. Altså, lidt ligesom det, vi har nu. Eller det jeg forestiller mig ikke, Mads, den glider jeg henover. Meget nærvær, og han har hår på hovedet. Han er meget spændende. Jeg synes ikke, vi skal sammenligne ham med dig.
Det skulle da tageligt. Det er der ikke nogen, der kan leve op til. Det er der ikke nogen, der kan leve op til. Jeg blev grebet i øjeblikket. Lad os gå tilbage til Anthony Hopkins. Ja, lad os blive ham. Lad os blive hans nærvær. Ej, men det er jo helt lun på ham, altså, fordi han er så til stede. Og så sådan et spændende menneske. Ikke? Igen, jeg synes ikke, vi skal sammenligne ham med dig. Nej, men det er jo bare fordi, når du siger det der, man bliver lidt lun på. Ja, vi behøver vi. Han komponerer jo orkestermusik, han maler, han ved alt om alt. Er nysgerrig, og... Ja. Og så er der bare det der med, at undskyld, men man føler, at man er i sådan en klasse med sådan en mester, som der er ikke noget, han skal bevise, der er ikke noget... Han er ikke interesseret i at se, hvor fed jeg er, eller sådan noget. Det er overstået det hele, ikke? Så det er bare gavebod. Altså, det var simpelthen for lækkert at være over for ham. Og så har han set blå mænd. Det synes jeg skulle være meget sjovt. Det er dig for blå mænd, sagde han. Er det ikke sjovt? Jo. Det synes jeg er sjovt. Den synes han var så en sjov film, synes jeg. Ja. Og han er jo ikke den eneste Oscar-vinder. Du har beriget med dit skuespil, fordi du har også spillet sammen med Tom Hanks. Og jeg ved godt, at du er blevet valgt til den her rolle, fordi du er fantastisk, og du er en dygtig og seriøs skuespiller, og I skal spille sammen i Inferno, den her Dan Brown-historie. Men Sisse, så står Tom Hanks foran dig i en eller anden scene. Kan du ikke bare tage dig selv lige og tænke, det er Tom Hanks? Jo. Altså, jeg vil sige det sådan, der er jo ikke et sekund, hvor jeg ikke vidste, at det var Tom Hanks. Det glemmer man ikke. Nå, det gør, Nej, det gør man ikke. Men han er jo en rolle, og I tager jo hatte på, og så bliver jo, han altså, jeg har spillet to film med ham. Ja, det ved jeg. Ja, og første gang var rimelig voldsomt for mig. Og der var, det var sådan en film, hvor vi, som vi filmede ude i en ørken ude i Marokko. Og så står det altså simpelthen i sådan en lille bitte landsby, hvor at den store grøntsagsret, det er nogle ærter og noget gulerod, og man sidder og ruser den. Og så står hele byen, der siger, Forrest Gump. Det er ret vildt, ikke? Jo. Det er ret vildt, at han har, altså han har den der, han kan simpelthen sprede humør i en radius, at man er så mange kilometer, ikke? Og folk kan genkende noget menneskeligt. Han er meget, meget særlig. Jo. Så det glemmer man sgu ikke, at det er Tom Hanks, man står overfor hele tiden. Men det han har også set blå mænd, jo, Tom Hanks. Nej, det har han så ikke. Ærlig. Han har set Borg, men altså... Det skal han ikke klandres for. You're absolutely fantastic. Thank you very much, Mads. Well, you're it welcome. It means a lot to me. Sisse, jeg vil sige stort tillykke med et fantastisk 2016. Du har haft en fornøjelse, at du lige kiggede forbi her. Og godt nytår. Ja, tak i lige måde. Sisse Babette Knudsen.